Allergimaling. Jotun har faktisk lavet en MI-fri malingsserie, som vi kalder Jotun Sense. Den er brugt her på et teenageværelse, hvor at man har valgt at male træværk, lofter og vægge med den her Sense. Sense kan tones i rigtig mange smukke farver, og vi har altid godt tilbud på Sense på Så tag og klik ind på Sefarve.dk. Vi ses.